Ja. Det er en efterårs- og vintermørk tid, vi lever i. Derfor så har vi brug for en fest i ny og næ. En fest som denne her, hvor vi fejrer lyset. Både det lys, vi kan tænde på et stik, sagt, og med tændstik, men også det lys, som er Jesus. Det er snart hans fødselsdag, og lige nu lever vi i forventningens glæde og forbereder os på at holde jul. Her på skolen har det den sidste uge summet af forberedelse, forventning og for mange vedkommende også dyb koncentration. Og ikke mindst glæde. Vi skal i aften hygge os med fællessang, krybbespil, en lysende overraskelse, korsang og musik og æbleskiver. Der er god grund til at feste. Derfor er det en sand fornøjelse at byde alle sammen velkommen til adventsfest på DKF. Meget stor og dyb koncentration her i den her uge, og de er nu parate til at fortælle os en julehistorie, et krybbespil. De har øvet så meget, og de glæder sig til at vise os alle sammen resultatet. Og derfor vil jeg bare sige, læn jer godt tilbage, forhold jer helt ro, og lyd nu ellers fortælling om Gabrielle og alle de andre. God fornøjelse, og værsgo til lærepladsen. Denne aften bliver Isak forhørt, da Helligård, som er knyttet til bålet. Han ved ikke, at en engel ligger skjult og i agt til ham, og har meget lyst til at hjælpe. Han ved ikke, at hun er langt hjemmefra, og hun egentlig skulle skynde sig hjem til hende. Men denne engel tænker ikke på hende lige nu. Hun tænker på den dreng, som hun kigger på. Hej. Det er rigtig koldt i aften, synes du ikke? Hvem er du? Du behøver altså ikke være bange. Jeg er bare alene. Jeg tænkte, jeg kunne hjælpe dig med fårene. Du ved, at gøre klar til bål. Nej, fårene! Tusind tak. Du må være den venligste engel i himlen. Værsgo. Hvad hedder du? Isak. Og du? Gabrielle. Og jeg er nok ikke den venligste engel i himlen. For der er rigtig mange, som er venlige. Mika og Sofia og Kjær og Hanuk. Men jeg er måske den venligste engel i himlen. Det kan godt være. Det er hyggeligt at møde dig, Isak. Som jeg sagde, et helt almindeligt møde. Ingenting at skrive om i bøgerne, tænker du måske. Men der tager du fejl. Dette er nemlig et meget vigtigt møde, både for engle og for mennesker, og faktisk også for Gud selv. Se bare, hvad der sker videre. Kom med til det.
Der er ikke plads til der er ikke plads til mig. Ja, jeg skal også være her. Jeg skal op Sweden. Fint, så synger vi bordvers. Hør lige et nyt bordvers, jeg har lært.
havde. Jeg mødte en dreng, som hed Isak. Han havde en masse får, så gik i alle retninger. Så jeg måtte hjælpe ham med både får og kviste. Og så sagde han, at jeg var den venligste engel i himlen. Jamen, det er du jo, Gabriel. Du er den venligste engel. Ja, det er sandt, Mika. I er alle de venligste engle i himlen. Tak. Tak. Men I skal altså børste tænder. Nej, ordentligt. Og pusse vinger. Pusse vingerne, ellers bliver de krøllet, når I sover. Så ved I godt, hvor vimmeligt det bliver i morgen, når I skal op og rette det ud. Hov, nej, jeg er bagved. I må ikke sprøjte med vand. Og du, Sofie, du skal pusse din næse. Og du? Nej, far. Vi må hellere synge vaskevisen, hvis vi skal gøre det ordentligt. Ja, du har nok ret. Freja, kan du ikke lige synge vaskevisen? Jo, synger vaskevisen. Sådan som med Isak. Jeg kan ikke sige, at jeg
meget glad, da jeg mødte ham. Det er smukke tanker og slå det af, som man lige kender. Jeg tror, jeg må tænke lidt mere på det. Gabrielle! Gabrielle! Øj, jeg er vist blevet væk. Nej, min kære frøken Gabrielle, ved du, hvor meget klokken er? Nej, du skal ikke så lidt videre med dig senere. Alle de andre har vasket tænder og gået selv for længe siden. Ja, kom så skal vi hjælpe dig med at blive klar. Og stop så med den. Hjælp mig til med at søge festlig. Ja, helt sikkert, men de er sikkert meget spændte på, hvordan det bliver i morgen, når de skal synge verdens største julekor. Ja, du har nok ret. Jeg er også selv lidt spændt, selvom jeg bliver øvet meget på sang, og jeg har øvet på min tale. Ja, alt det der kommer nok til at gå rigtig godt. Men hvad med Jesu barn? Jeg kan ikke lige tanke om, at han skal føde sin stald. Det bliver meget koldt på dette årstid, har jeg hørt. Ja, det har jeg også. Hvorfor skal vi ikke synge på Jesus barn? Vi skal et helt andet sted hen og synge på nogen, der passer på deres sprog. Jeg er lige lidt tvivl om, Gud fader egentlig er helt styr på det her. Men det skal du være bange for. Gud fader har en plan om det her. Det skal du være sikker på. Vi skal bare gøre os bedste, så skal du se, at det ordner sig. Ja, du har nok ret. Det hele handler vel bare om at sørge for at være udvist til i morgen. Godnat, din mor. Godnat, din far. Sov godt. Englene snakkede meget om det, der skulle ske, at de skulle synge for hyrderne på marken. Og husk, at det, jeg sagde om mødet med Isak, var et meget vigtigt møde for både engle og mennesker og for Gud selv. Det er så noget, jeg forsøger Gabrielle ikke at falde ordentligt i søvn. Hun hørte, hvad englefar og englemor snakkede om, når hun helt sikkert på vej ud igen. Jeg tror, hun har fundet på noget smart. Ja, for hvis Jesus bare fryser, ved jeg, hvem der skal hjælpe. Isak, hyrdedrengen, havde en masse brænde. Måske kan han tage med hen og tænde et bål, så kan varme et lille barn.
Ja, det kan han sikkert. Og se der, Gabrielle. Der er flere hyrder med på jorden. De skal passe på hele natten før. Og se, de sætter sammen med dem. Hør, de synger. Kære alle sammen, frygt ikke. Kommer med et glædesbud. Det her bliver spændende. Nå, I skal op alle sammen. Vi skal gøre klar til at synge for mennesket. Kom stille her, så er vi klar. Har vi pudset vingerne? Kan vi hjælpe dem lige med hår? Hvor er Safira? Jeg er her. Hvor er Gabrielle? Hvis vi stå sammen med hende. Nej, nu har jeg aldrig. Er hun nu væk igen? Måske ligger hun stadig og sover. Nej, sengen er sådan, der vågnet. Hun er her ikke. Nej, stakkels Gabrielle. Hun havde jo glædet sig til det her i lang tid. Tænk, hvis hun går glip af at synge i verdens største englekor. Måske har hun fået forvejen for at være klar indtil tidligt. Hun kan godt lide af dig først. Ja, måske har du ret. Nå, stil op alle sammen. Englefar tager lyset fra himlen med sig. Et lys, som kører vi skal have. Og mens morgenlyset begynder at farve himlen, giver langt række sig ind mod jorden. Men bestandet på Gabrielle ser gladeligt blive på varmen fra båden. Isak, som hun talte op, kunne se gladeligt blive på varmen. Josef strøg barnet mange gange over håret og smilede. Det er sandt, tænker Gabrielle, at man kan holde alle ud at kende. Men så er det også godt for Jesus barn, at han som kom til jorden på denne kolde nat. Nej, jeg har glemt, at vi skulle synge. Vent, Gabrielle. Du må ikke løbe fra mig. Jeg vil ikke finde hjem igen alene. Vi er et lys, som skal vise
ser vejen gennem mørket. Vi skal finde ham i en stald. Han er svøbt og ligger i en krybe. Og hvis I ikke forstår det, så hør her. Hvad får vi? Vi kan også godt have en god idé. Vi må skynde os. Lisa, jeg har set himmelkongen. En engel viste på vejen. Vi har også lige hørt, at han skulle være her et sted, men vi ved ikke hvor. Bare følg efter mig. Jeg har været der. Ellers du kommer frem.
Gabrielle, hvor har du været? Indenfor havde næsten ikke lyst til at synge uden dig. Er det sandt? Ja, selvfølgelig er det sandt, men synge for Jesus barnet, det går vel ikke? Nej, vi ved jo ikke, hvordan der stald er. Jo, jeg ved, hvor den er. Ved du, hvordan den er det? Kan I huske Isak, hyttedreng, som lærte at kende? Ja. Jeg fik ham med mig for at tænde et bål for Jesus barnet, så han ikke skulle fryse. Men da jeg skulle tilbage for at synge med jer, måtte jeg vente på Isak for at vise ham vejen tilbage. Derfor kom jeg for sent igen. Det er typisk dig, Gabrielle. Du oplever altid så meget spændende. Men vi er børn, vi også skulle lov at se. Og synge for Jesus barnet. Ja, det er denne vej. Vi er engle. Se, Maria. Vi har fået flere besøg her i stallen. Denne gang er det engle, der kommer. Jeg kom for sent, da vi skulle synge for hyrderne ude på marken. Så jeg tænkte, at jeg kunne synge for Jesusbarnet i stedet for. Men helt stille altså, så han ikke vågner. Jeg tror, det bare er Jesus, som bliver glad, hvis det måde var inde sig. Jeg hedder Gabrielle. Tror du, Jesusbarnet kunne sidde sangen? Helt sikkert. Jeg synes, det er ud på Mathilde, og du Gabrielle, jeg er rigtig glad, at du kom for sent til at synge med. Så fik vi lov til at høre sangen, og det smukkeste, jeg har hørt. Det vil jeg aldrig glemme. Men nu må jeg synge for Jesus, så jeg synger igen. Tusind tak for besøget. Til jeg hentes
Og der er nogen, som man ikke ser så meget, de render rundt i sort tøj og prøver på at hjælpe med både lys. Lys og lyd. Ja, jeg prøver lige hvorfor. Ja, så har vi nogen, som render rundt sådan og alt muligt praktisk forskellige steder. Scenefolk, teknik og lys og lyd. Vores staff, og de kommer her. De er lidt over den første gang. Som har stillet alt muligt til rådighed og knoklet herinde her i den sidste uge. Skal jeg også sige det ham? Så er der nogen, der har tilbudt at lave 12 numre i løbet af den her uge, og det er selvfølgelig vores hyrdeband. Så så er det vist lidt med at sige heroverfra, end at... Jo, jeg vil gerne have mikrofon. Det er sådan er hun nemlig, sådan har hun været hele ugen. Jo, vi har jo haft hjælp fra rigtig mange lærere, og så vil vi gerne se Christina og Erik og Mette og Nana heroppe. Vi har en lille ting til jer. Vi sætter rigtig stor pris på det her.